Denne film vil omhandle afstemning af reaktionsskemaer. Grunden til, at man er interesseret i at afstemme reaktionsskemaer, det er, så man kan sige noget om, for eksempel, hvor meget kuldioxid udleder man. Det eksempel, jeg vil give, det er et eksempel på en fuldstændig forbrændingsreaktion. I eksemplet vil jeg bruge glukose. Glukose kaldes også i dagligt tale druesukker. Når vi skal forbrænde noget i kroppen, så bruger vi ilt. Ja, i det hele taget, når der er noget, der skal forbrændes, bruges der ilt. Og det vi får ud af det, det vi ånder ud af munden igen, er kuldioxid, som også kaldes carbondioxid. Og vanddamp. Så vi skal prøve at få det skrevet op i kemisprog. Prøv at kigge her på glukosemolekylet. Det består af 1, 2, 3, 4, 5, 6 sorte, og de sorte det er carbon. Og det består af 1, 2, 3, 4, 5, 6 røde, og de røde er oxygen. Det vil sige, at vi har 6 carbon og 6 oxygen, og de hvide er hydrogen, og dem har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 af. Det skriver jeg på følgende måde. Sukker er et fast stof, og det angiver man så ved at skrive et S bagved. Den anden ting, der skulle til for, at vi kunne få nedbrudt glukose, det var ilt. Et iltmolekyle ser sådan her ud. Består af to oxygenatomer. Og det er en gas. Så det gør vi med, skriver vi G bagefter. På den anden side, det vi fik ud af det, det var kuldioxid. Kuldioxid, der var to oxygen og et carbon, skriver vi sådan her. Og det er også en gas. Derudover fik vi noget vand ud af det, og vandmolekylet ser sådan her ud. Et oxygen og to hydrogen. Skriver vi sådan her. Det var vanddamp, og derfor skriver vi G bagefter. Nu har vi fået skrevet op, hvilke stoffer der reagerer med hinanden, og hvad der kommer ud af den reaktion. Hvis vi prøver at skal have det afstemt, så er en god strategi at kigge på, hvor har jeg et stof, som kun indeholder et af atomerne. Det er for eksempel her, der er carbon. Der er ingen carbon i den, og der er kun carbon i den. Så jeg har et carbon kun i et stof på den side, og et stof på den side. Der er 6 styk her. Og jeg skulle også gerne have 6 herovre. Og det gør jeg ved at sige, jamen så må jeg have 6 kuldioxidmolekyler ud af det, for at det går op. Hydrogen, der har jeg 12 her. Og jeg har kun 2 her, altså skal jeg have 6 vandmolekyler, for at det regnskab går op. Nu har jeg afstemt de nemme, jeg har afstemt carbon og hydrogen. Nu skal jeg i gang med oxygen. Den indgår jo i alle sammen på begge sider, men nu ved jeg jo, at de her to de er afstemt i forhold til den der. Så det eneste, jeg mangler at afstemme, det er ilt. Her har jeg 6 gange 2. Det er 12 oxygen, og 6 mere, det er 18 oxygen, jeg får ud af det. Herover ved jeg også, at min glukose var afstemt, så jeg trækker de 6 fra de 18, det vil sige, jeg har 12 oxygen tilbage. De 12 oxygen, de skal komme fra ilt, og for at det kan blive 12, så skal jeg have 6 iltmolekyler. Nu har jeg afstemt mit fuldstændige forbrændingsreaktion.